Ja. Så har jeg fået sparet sammen og hentet Bengts. Så nu bor den her hos mig. Det bliver rigtig dejligt. En lidt lettere harmonika og med nogle rigtig flot lyde i. Så man kan sige, at det er en super service. Jeg har fået hjælp af mega mange af mine harmonikavenner, og så har jeg fået en kanon service nede i Knudsø Musikimport. Så det er jeg rigtig glad for lige nu. Så nu skal vi jo lige have den prøvet lidt, og det bliver også unplugged, fordi det er sådan, det er lige i tiden. Så jeg har lige lidt forskellige numre. Vi tager lige et instrumental nummer mere, og så kommer der lidt med lidt sang på indimellem, og så skifter jeg mellem instrumental og sang. Sammen. Hvor er det dejligt, jeg har lyst til lige at kigge med. Jeg har jo fået sparet sammen, så nu, det er min nu. Ja, det vil sige, ham jeg bor sammen med, han har også spædet lidt til, så han mener, han har en tredjedel af den. Men så må han jo lære at spille på den, hvis han skal bruge den. Så der er ingen ønsker i dag, det kan jeg lige så godt sige. Jeg har bare lige fundet nogle få numre, fordi jeg lige tænkte, at jeg vil gerne lige prøve den. Og nu skal jeg selvfølgelig have en sang, så er det spændende, om jeg kan overdøve den, fordi den har, ja, for mig, når jeg sidder her, så virker den lidt kraftigere end den anden, så det skal jeg lige have fundet dig på. Og familien er hjemme, så hvis I kan høre cykler eller noget, der skralder og noget, så er det bare børn eller leger. Nu skal vi lige have et nummer af Lilholt, der hedder Dansen går. Lyse minder, var det det bedste liv? Og den
om der var noget, jeg lige skulle svare på i dag. Helt ny er den ikke. Den er brugt og en ældre model, men den er totalt nyserviceret, hedder det ikke det? Så den er klar lige til, at jeg bare skal have den spillet ind, så den passer til mig. Så det er helt fantastisk. Kunne I høre det, jeg sang? Fordi det er jo det, der er det spændende i det her. Det er lige, hvor jeg skal... Den anden, den har jeg sådan rimelig styr på, hvor jeg skal trykke på knapperne. Den her, der skal jeg jo lige finde ud af det. Til stativet, så hvis det hopper, så er det min skyld. Men det er jo godt, det lyder godt derude. Så regner jeg med, at I kan høre, hvad jeg synger. Jeg synes, at den driller lidt. Men der kommer lige en sol ind imellem, sådan lige rundt bag ved skyen. Det er til at have med at gøre. Nå. Men i morgen er det jo Sankt Hans. Så selvfølgelig har jeg været inde og rode i Sankt Hans-sangene. Den synger jeg ikke, den spiller jeg bare. Sådan er det. Thank you.
det er en Sankt Hans sang. Skal vi selvfølgelig have en sommersang mere. Jeg svinger, eller svinger lidt. Jeg blander lidt mellem instrumentalnummer og nummer med sang. Bassen dernede, den var der. Ved den. Jeg skal nok gå alle kommentarerne igennem bagefter, så det jeg ikke lige får set nu eller svaret på nu, det svarer jeg på senere. Nu der spiller jeg bare lige. Der er jo ikke, altså, det ved I selv, når I har en interesse, og man får noget nyt. Så med resten, de må selv lave aftensmad. Så er der i hvert fald ikke, det er ikke sikkert, det er mig, der finder aftensmaden i dag. Åh, men vi skal lige have en lille sang. Vi skal lige en, der hedder Onkel fra Minnesota. Så må vi se, om jeg kan. Overdøv den her søde lille ven. Med dog, så jeg bare har hot, som bad mig sige, at efter hun er blevet
bævnede sin alderdom som husmandskone over her. Jippie, jippie, yeah, og tingeling latter, og hit som fire, ja, de kan fra good old Minnesota, all of you. Et gammelt nummer. Nu skal vi se, om vi kan få klemmeren til at strække på begge sider. Så skal vi have en del godt nok længe siden, jeg har haft den her. Vi skal have den, der hedder Regnværsdag i november, eller jeg vil male dagen blå. Se, om jeg kan få den til at være. Det er lige at finde de her knapper. Jeg vil male dagen blå.
der lige lidt mere instrumental musik. Jeg synes, det hele flyver lidt her hos mig nu. Men det sidder med klemmer, så jeg regner med, at det bliver der. Samtidig har siddet og spillet nogle sange længe, og så man kommer til lige at kigge en ekstra gang på noden, og så midt i det hele, så tænker man, kan jeg vide, om jeg spillede det, der stod, eller jeg spillede, som jeg synes, den skulle lyde. Det skal man ikke gøre, når man spiller, så flytter man lidt rundt i det hele. Vi skal have en midsommersang mere. Den hedder Døbersange. Døbersanger knægte flammer. Og det er jo faktisk en gruppe, der hedder Zenobia, der oprindeligt spiller den, og en pige, der hedder Mette-Katrine Stærk, som også spiller harmonika og er mega dygtig til det. Og det er hende, der har skrevet melodien til den. Og jeg er stadigvæk, jeg har den kun instrumental endnu, men den er også rigtig flot, så det kan sagtens leve med det, der den er endnu. Thank you.
det må jeg lade den her bænks. Der er den godt nok fantastisk. Den er rigtig ren i lydene og blød i stævne af. Nå, men ved I hvad? Det er ved at være slut for i dag. Så jeg vil slutte af, som jeg plejer, med den, der hedder Aftenstemning Maja Fjord. Og så håber jeg, at vi snart ses igen. At der bliver lidt stabilt rundt omkring. Men ellers så tusind tak til jer, der har været at kigge med. Tak til jer, der kigger med bagefter. Jeg håber, at I har hygget jer. Det var i hvert fald, jeg har hygget mig vældig her. Midt i haven og mit blæsvejr. Og ja, mine mosvitter er fløjen for reden herovre i kassen. Så dem kan vi ikke engang holde øje med mere. Men tak fordi I kiggede forbi. Hej hej.